Hassan er sammen og vinker med den her video. I den her video er vi udenfor, som I kan se. Men i dag skal vi jæve noget sov og måske noget anderledes. I dag har mig og mine søster Sabrina fået en sæbo frem, og Krit, Vivi, Tegn og jeg med. Så jeg skal komme i gang med det. Og så har jeg fået hygget eller nyt det gode solskinsvejr. Yes. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
through the highways till my shadow turns to sun rays. And hej Maria. Jeg håber på den her video og håber på, at I sådan, ja, fik et kom i tanke om, at man også kunne gøre det udenfor. Jeg synes, det er ret tæt at gøre, og vi har været herude en time nu. Og min mor har også gjort noget herude, så de er bindet af os og dit og dat. Og ja, der kommer også en video op på min søs kanal. Der er ingen til den derned, andre der kommer også til den herop. Fordi der har gjort næsten samme video, hvor det bare er et med, hvor jeg bare filmer hende. Og det er hendes egen kanal nu. Og der er ikke så mange videoer derinde nu, fordi jeg har næsten lige jævet den. Fordi hun havde en før, men den var jeg nødt til at... Fordi jeg kunne ikke huske kode til den, så jeg gjorde en helt ny. Desværre. Men ja, gå ned og subscribe til hendes kanal. Så driver hun med på gaden, og så går jeg ind og ser den nye video, jeg har jævet til hende. Men vi ses igen på mandag. Vi ses. Ja, og håber på, at I har det godt derude, selvom vi måske keder jer. Og ja... Det er bedst at finde jer nogensinde, tak for jeres støtte. Jeg er så glad for jeres støtte, fordi det er rart med støtte, når man gør YouTube. Og ja, så husk at smage en skub og snakke pænt. Ønsker højt. Hej hej, hygge jer.